Hos SCR finder og rekrutterer vi IT-specialister, ledere eller konsulenter. Det var meget tydeligt, at de var interesseret i forløbet. Det skulle godt. Det var som om, det var skrevet til mig og min profil. Det var lige før, de lige så godt skulle skrive, Henrik, se her er der et job til dig. Vi har over 30 års erfaring og et stort fagligt netværk i tech-branchen. Det sætter vi i spil, når vi rekrutterer. Hos os starter en rekruttering med en kvalificeret analyse af de behov, en virksomhed leder efter. Ved hjælp af vores egne forfinede værktøjer og interviewguides sporer vi os ind på, hvilke kompetencer vi skal kigge efter i rekrutteringen. Jeg blev kontaktet af Claus fra SCR. Han vidste lige præcis, hvad det var for en profil, jeg havde, hvad det var for nogle kompetencer, jeg havde. Det var tydeligt, at de kender Avena, de kender forhistorien, de kender ens kommende chef. Så det var der styr på, og de havde ligesom føling med, hvad Avena havde behov for. Vi tror på tillid hele vejen rundt. Kandidaterne kan have tillid til, at vi kun rækker ud til dem, hvis de er et potentielt match til stillingen, og virksomheden ved, at de kun bliver præsenteret for kvalificerede kandidater til den pågældende stilling. Jeg blev så inviteret til en samtale ude i Viby hos SCR. Alle spørgsmål, han stillede, var relevante. Så han havde forståelse for alle de der begreber, og han vidste, hvad det var, at det ikke bare var forkortelser eller buzzword, han ligesom slyngede ud. Så hvis man stillede et spørgsmål den anden vej, så kunne han også svare på det. Gennem en professionel og ordentlig rekrutteringsproces kan du være tryg ved, at vi finder det helt rette match mellem kandidater og virksomheder. Jeg synes ikke, der var et pres. Selvom det gik forholdsvis hurtigt, så var det i anførselstegn stille og roligt forløb, hvor der hele tiden blev spurgt ind til, jamen, hvordan havde jeg det med det osv. Og kunne jeg stadigvæk se mig i den stilling, som han havde. Det var super godt, at trygt, at de fulgte op på de her åbne issues, der var, ligesom, og fik lukket de spørgsmål. De stod der klar, hvis der var noget. Det var meget tydeligt, at de var interesseret i forløbet. Det skulle godt.